igen. I dag vil jeg vise, hvordan du forwarder din server. Din Minecraft server selvfølgelig. Du går ind under, hvis du er på Mac, hedder det Terminal. Og hvis det er på en normal Windows computer, så hedder det bare en CMD. Det kan du finde nede i søgefeltet, nede i hjørnet ved fladen. Efter at du åbner den op, så skriver du på en Mac computer, skriver du if config mellemrum -a, så får du alt. Men på en normal Windows computer skriver du bare ip config. Sådan der. Nu skriver den så, at den ikke findes hos mig. Men når den så er åbnet på din computer derhjemme, så på en Mac, der ser det sådan her ud. Det er mange tal. Du skal bare lede efter det her inet. Der ser sådan der ud. Der skriver den punktum 11, det vil sige din computer, det er den 11. på dit internet. For eksempel. Nu kan din måske hedde 13 i stedet for, måske. Men min, den hedder 11, så jeg kopierer det der. Og går faktisk ind på Minecraft. Sådan der. Så går jeg ind på multiplayer. Nu er det så den der server, der er oppe at køre, men så sætter jeg det ind her. Og så hos dig, der kan den måske være oppe at køre. Det er ikke sikkert. Men den kan være oppe at køre kun for dig, så du kan join den. Nu prøver vi så at teste noget andet. Det er, at vi vil lave dit IP-config om. Eller ikke IP-config om, men du vil lave din port-forwarding om. Det vil sige, du tager det der, du havde kopieret, sætter ind, sletter ned til det der punktum 1. Så sætter du der bare et ikke tæt på igen. Så burde det nogenlunde være det, du har. Så kan du logge ind på dit internet. Hvis du ikke ved, hvad din brugernavn er, så er det lidt svært at lave det, men da jeg ved, hvad min er, så laver jeg den der bare. Sådan der. Config. Så går man ind under, det er ikke altid, at alle ser sådan her ud, men du går ind under port om redigering, eller port forwarding, hvis der står det på din. Mens at det er ved at blive sat op, så laver du et nyt punkt. Det kalder du så Minecraft server. Og den skal være aktiv. Porten, ja, det er et godt spørgsmål, hvad det var. Så man går herind, ind under sin Minecraft server, går ind under properties en gang til. Så jeg lige åbne den i noget andet. Så man åbner sin properties. Sådan her. Så kan du hurtigt gå ind her og se, hvad at du havde gang i. Og du kan se din, hvad der hedder port her. 25565. Kan I huske den? 25565. Ellers lægger jeg et link i beskrivelsen. Du kan så på dit net igen, og du skriver så 25565. Og tilporten 25565. Og det skal være en TCP til at starte med. Hvis du har en TCP-UDP, så gør det, men til at starte med at lave en TCP. Omredigeringsporten, det skal være det samme igen. 25565. Og lokal IP'en, det skal være den her. Det skal være din egen IP-adresse. Okay? Så trykker du gem. Og ja. Godt. Så laver du, så ruller du ned igen, og laver et nyt punkt igen. Igen kalder du den Minecraft server. Det skal være aktiv 2555 og 65. 25565. Og den her gang skal det være en UDP.
og du sætter det samme IP-config, som du fandt i din CMD eller i din terminal. Den sætter du ind her. Så trykker du gem. Ja. Og så burde den være ordnet. Så går du herind, lukker din server ned. Så starter vi vores Minecraft op. Den der. Og starter din server op. Så logger du ind og trykker play. Hvis du ikke havde gjort som jeg gjorde, så trykker du tilføj. Nu trykker jeg så bare redigere. Så skriver du Minecraft server. Det er lige meget hvad du skriver af navn. Her der sætter du det der du fandt i IP-konfiggen og det du har lavet om ind på dit internet. Trykker du færdig. Så burde det se sådan her ud. Så burde du kunne joine. Så burde det meget gerne se sådan her ud, at du har din egen Minecraft server deroppe at køre. Dine venner burde da også kunne join nu i hvert fald, hvis du har port forwardet rigtigt. Hvis du ikke har det, så må du prøve at tjekke efter, hvad jeg har gjort igen, og prøve at se, om du kan få det til at virke, eller hvad. Jeg håber, I har nydt det. Der vil komme flere Minecraft-videoer ind. Der vil også komme GTA og lidt af hver den. Ha' en god dag.